Efter at have tilsluttet robotten computeren ved hjælp af en USB-indgang, vælger vi nu tankstyring, som tillader os at bruge begge robottens hjul. Her der ser vi motorydeevnen i procent, som vi kan ændre. Det er vigtigt, at motorydeevnen er lige på begge hjul, for at robotten ikke kører i cirkler. Hvis den bliver negativ, kører robotten selvfølgelig baglæns. Vi kan ændre i hvilken enhed robotten den er tændt i. Vi har valgt at den skal være tændt i sekunder, som gør vores opgave lettere. Og nu kan vi så ændre hvor mange sekunder den skal være tændt i, og også motorydeevnen på begge hjul. Vi har nu foretaget 5 forskellige målinger af 5 omgange ved forskellige motorydeevner. Ved motorydeevnen på 30% har vi køretiden her i sekunder, og kørt afstand i centimeter her. Vi fremstiller ved hjælp af Excel en sammenhæng mellem de her to, og vi kan se, at sammenhængen er tilnærmelsesvis lineær på grund af den kvadrerede R-værdi, som tilnærmer sig 1. Hældningen er 14,9 eller 15 stort set. Så vi kan sige, at robottens hastighed er 15 cm per sekund. Vi har gjort det samme for målingerne for de andre ydeevner, som strækker sig fra 40% op til 100%. Så har vi lavet vores diagram her, hvor vi har en sammenhæng mellem motorydeevne i procent og hastighed i centimeter per sekund. Det har vi også valgt at afbillede i en graf, og for at finde ud af hvilken slags sammenhæng det er, har vi eksperimenteret, og den eksponentielle har vi udelukket, da R-værdien simpelthen ikke er tæt nok på 1. Ved den lineære sammenhæng hernede, ved den lineære sammenhæng er R-værdien 0,97, og ved potenssammenhængen er den 0,98. Så vi må gå ud fra, at det er potenssammenhængen, der er den mest rigtige af de to. Ydermere kan man sige, at hvis x er 0, altså en motorydeevne på 0%, så vil den i den lineære sammenhæng have en hastighed på 6,5 cm per sekund, hvilket ikke giver nogen mening. Hvis du sætter 0% ind på x's plads i potenssammenhængen, vil du også få en hastighed på 0. Så det giver også bedre mening. Derfor har vi konkluderet, at potenssammenhængen er den mest rigtige.